kom med ud, hvor vi skulle løbe 8 km med MNP Running Club. Men dagen starter selvfølgelig først ud med, at jeg lige skulle cykle derhen. Om morgenen nupper jeg altid lige hurtigt en proteinshake, mens jeg har mine første klienter. Først var Liva forbi, hvor vi nørdede lidt ben- og balletræning. Og bagefter var det tid til August, hvor vi selvfølgelig lige skulle pumpe brystet op. Han har fandme meget progression på tiden. Så hoppede jeg ned i Netto og købte den helt sædvanlige yoghurt med chokomysli. Du kender den snart. Og bagefter kom Magnus forbi, hvor at vi skulle træne bænkpres. Det var hans første session, og det gik sgu skide godt. På det dejlige vejr, så sad jeg selvfølgelig udenfor og skrev træningsprogrammer, inden at jeg smuttede over og lavede en dejlig fullbody-træning. Den stod på en hel masse bænkpres, og selvfølgelig også lidt godt til armene. Jeg nappede også lige en hurtig 170 kg bænkpres, da jeg var færdig med at træne. Så skulle jeg lige tilbage til MNP for at lave safety bar squats, for det har de desværre ikke på Islands Brygge. Så var det tid til at have online-klienter og skrive træningsprogrammer. Nu blev klokken 17.30, og det betyder, at MNP Running Club skal ud og løbe. I dag stod den på 8 km for mit hold, og Fridas hold løb 6 gange 400 meter. Vi var rimelig trætte, da vi var færdige, men kæft hvor var det en fed tur, mand. Kæmpe vibe og mega fedt med, at der er så mange, der kom op. Du er selvfølgelig også inviteret en hel næste gang. Så var der ikke andet for end at lukke og slukke centret og cykle hjem af, hvor Silje havde lavet en dejlig mørbrødgryde. Jeg sluttede selvfølgelig også lige dagen af på bedste influencervis ved at lave et hovedspring ned i vandet. Tusind tak for at følge med. Vi ses i det næste video.